fungerede der i autister? Jamen, nu kommer der bare en vulkan, der er lige... Vi er ved øen, hvor vulkanen er. Vi skal til at skride nu. Yeet! Jeg har drejet over, jeg har drejet over. Og du skal være klar til at smække de der sejlleder. Er du klar? Jeg skal... Nej, du skal her tilbage, dude. Vi skal have fart på. Er du klar? Godt. Nej, jeg siger til. Det er lidt mere dumme, mand. Yeet! Yeet!